Produal Proxima præsenterer næste generation inden for trådløs kommunikation til løsninger inden for bygningsautomatik. Det trådløse mesh-netværk er et stykke pionerarbejde, der forbinder batteridrevne enheder, så du på den måde kan få opfyldt de behov, du har for måling og styring af forskellige steder. Alt sammen på en fleksibel måde. Det sikrer ekstrem stor pålidelighed, og det gælder endda også i miljøer, hvor brugen af radiofrekvenser kan være en stor udfordring. Løsningen fungerer sammen med andre trådløse teknologier og giver mulighed for at anvende de bedst tilgængelige frekvensbånd på en dynamisk måde. Den patenterede teknologi minimerer forstyrrelser af mesh-netværket, der skyldes andre trådløse signaler, og det giver korte svartider og hurtig kommunikation. Den trådløse Proxima baseenhed kan understøtte op til 100 separate transmittere. Om nødvendigt kan en bygning forsynes med flere parallelle mesh-netværk, der reparerer sig selv. Proxima mesh-netværket er den bedste måde at sikre pålidelig trådløs datatransmission på, da hver enkelt transmitter fungerer som en uafhængig repeater og vil efter behov omdirigere sig selv, samtidig med at der altid sørges for, at der er en stabil forbindelse. Du kan nemt styre og vedligeholde systemet ved hjælp af appen Produal My Tool Android. Produal Proxima tilbyder mange forskellige anvendelsesmuligheder og giver dig adgang til den seneste trådløse teknologi. Det er grunden til, at denne løsning til intelligente bygninger bliver mere og mere populær. Trådløs Produal Proxima viser vejen inden for bygningsautomatik.